Han er 28 år gammel, bor i Helsingør og arbejder til daglig som greenkeeper i Hornbæk Golfklub. I sin fritid er han spejderleder i Prins Hamlet-gruppen i Helsingør. Her har han blandt andet stået i spidsen for Tænkedagen, som er spejdernes årlige dag, hvor de gør noget særligt for lokalområdet. I år samlede de tøj og legetøj ind til flygtningebørn i kommunen. Det var netop for denne indsats, at han for nylig modtog Helsingør Kommunes Innovationspris 2016 for sit frivillige arbejde. Denne ugens profil er Christian Lind Rasmussen. Jamen, vi har fornøjelsen af at være på besøg hos Prins Hamlet, spejderne i Helsingør. Og jeg skal lige høre, hvem er du? Jamen, jeg hedder Christian og er spejderleder i Prins Hamlet-gruppen. Ja. Ja. Hvad er det, du arbejder med? Altså, det daglige, der er jeg greenkeeper ude på en golfbane i Hornbæk, hvor jeg så sørger for græsset pænt til golfspillerne. Ja. Hvad er din baggrund for at arbejde med det? Jeg har arbejdet som greenkeeper i 10 år, og det er nok mest fordi, at det er udendørs arbejde, og man står tidligt op, og man går tidligt hjem. Og det er bare skønt at arbejde udenfor med natur og pleje. Ja. Du er spejderleder i Prins Hamlet-gruppen. Hvad er det for noget? Prins Hamlet-gruppen er en af DDS's spejdergrupper i Helsingør. Og den blev jeg medlem af for 2 år siden. Ja. Hvad er det, der gør, at du vil bruge så meget tid på at være frivillig spejderleder? Til at starte med, så var det et stort engagement i at lave gode oplevelser til børn og unge. Og det har så udviklet sig igennem de her 2 år til at lave nogle større projekter, som giver mening både sådan socialt og spejdermæssigt og ja, altså ting der giver mening for mig. Ja. Ja, det er dejligt. Hvorfor er det sjovt at være spejder? Fordi at man får lov til at lave så mange sjove ting. Altså, ja. Vi har haft et super fedt løb her i september, der hedder Sparta 5-kamp, som jeg har været en del af at planlægge. Og der fik vi lov til at rappelle ned for kulturværftet og lave tømmerflåder ude i Statshavnen og alle sådan nogle fede ting. Så er der selvfølgelig en masse overnatning i shelter og ja, en masse gode oplevelser med børn og unge. Og det er super fedt som voksen og kunne give en masse oplevelser til spejderne. Ja. Ja. Spejderne har noget, der hedder Tænkedag. Hvad er det for noget, og hvad brugte I jeres Tænkedag til i år? Tænkedag er en gammel tradition i spejderkorpset, hvor det oprindeligt er, at man giver 2 kroner per år, man har været spejder. Og hvis 35 millioner spejdere gør det jorden rundt, så bliver det til mange penge, som der så bliver proppet ind i godtgørende formål. Ja. For 2 år siden, der videreudviklede vi det her koncept, fordi det er sådan lidt fjern for spejderne, fordi at du giver 2 kroner, og så kan man få at vide, at det her bliver gjort med pengene. Jeg synes, det var lidt mere interessant, at man lavede en god aktivitet for nogle af de udsatte grupper, der var i ens lokalmiljø. For så kunne spejderne faktisk sådan håndgribeligt gå hen og tage og føle på de her projekter. Og det første, det var jo så, at vi snakkede med Røde Kors, da hospitalet Helsingør var et modtagelsescenter, hvor vi så lavede en snobrøds legeaktivitet med de flygtningebørn, der var på modtagelsescenteret. Ja. Og i år, der lavede vi med hjemløse, fordi så havde vi lavet et flygtningeprojekt, og så tænkte vi, så ville vi lave et mere sådan projekt forankret i Helsingør. Og der fandt vi så ud af, at de hjemløse var en udsat gruppe, som vi kunne hjælpe med at bygge et shelter, når der så ikke længere, altså når der ikke var bemanding på stuben, som er herbadet, så hvis en hjemløs kom forbi, og der ikke var nogen mulighed for at komme ind, så kunne han lægge sig ud i shelteret
overnatte til, at der kom bemanding på om morgenen. Ja, ja. Det er dejligt. Du har lige fået tildelt årets innovationspris som frivillig i Helsingør Kommune. Hvad betyder prisen for dig? Jamen, det var først og fremmest en kæmpe overraskelse, at min gruppe har nomineret mig, og at jeg fik prisen. Og jeg er altså yderst taknemmelig, fordi at det er jo selvfølgelig mig, der har stået som tovholder på projekterne, men altså, det er jo noget, vi alle sammen har løftet og båret i flok, som det næste projekt helt sikkert også kommer til at være. Ja. Prisen har gjort, at der er flere foreninger i Helsingør og andre spejdergrupper, som har spurgt, om de kan være en del af Tænkedags projekt 2017. Så vi har rigtig meget vind i sejlene lige nu, og det kommer til at blive et større og rigtig godt projekt næste år. Ja. Hvad vil du bruge prisen til? Jamen, jeg tror, prisen den har udviklet sig sådan, at det har givet omtale, og den positive omtale, det har givet, det er nok til, at det bærer næste års projekt. Og at der bliver sat fokus på uledsagede flygtningebørn og flygtningebørn, der sådan kan inkorporeres i det danske foreningsliv. Det er, hvad vi håber på, at vi sådan kan fremme med den her pris. Ja. Hvordan ser fremtiden ud for dit arbejde med at være frivillig spejderleder? Jamen, jeg er jo gået lidt væk fra, at jeg møder hver tirsdag og har et almindeligt spejdermøde. Det bliver nok lidt mere projektbaseret på Tænkedag. Jeg er også frivillig ude i Gurdam Spejdercenter. Det hedder at være pionær. Og der laver vi løb for børn og unge. Og ja, så er der andre projekter, som iværksætteri giver værdi, som er et tværkorpsligt projekt, hvor man hjælper og giver spejderledere redskaber til at håndtere og lave sådan nogle sociale projekter, som for eksempel vores Tænkedagsprojekt. Så det er jeg instruktør på og håber på, at det kan blive spredt ud til resten af Danmark. Ja. Og skal jeg spørge dig til sidst, hvordan ser fremtiden ud for dig? Jamen, jeg synes, at fremtiden ser lys ud, og jeg er glad for god omtale, og jeg håber, at alle vil være med på at give en skalle for befolkningsgrupper i hele Helsingør og hele Danmark for den sags skyld, til at hjælpe hinanden. Jeg synes, at det er en god sag, som måske kræver lidt frivilligt arbejde, men det kommer tifoldigt tilbage. Altså, ja. Jamen, vil du være, Christian, så vil jeg sige tusind tak, og så prøv at pege med dit arbejde. Jo, selv tak.